Starter med at åbne appen, og så får jeg den her menu med forsiden med de 5 punkter og en slider heroppe, hvor jeg kan vælge. I slideren ligger der genvej til at finde din vejleder, e-vejledning, UG.dk, vores hjemmeside, lidt om DMI Skills og den sidste ungekontakten. Det vil sige, der kan man direkte gå ind ved at klikke på en af dem, og så ryger man ud på den hjemmeside. Nedenunder her er der de 5 menupunkter, og hver af dem rummer en lang række genveje til forskellige hjemmesider. Starter med på vej mod uddannelse og siger, at jeg vil gerne vide noget om, hvad for nogle muligheder der er inden en ungdomsuddannelse. Jeg kigger og ser, hvad der er her. Der står en tekst, så tænker jeg produktionsskole. Det vil jeg gerne se. Her er der lidt mere om de tekster, der fortæller om, hvem kan gå på produktionsskole, hvor længe kan man gå der osv. Og hernede er så produktionsskolerne. Jeg vælger at sige Aarhus Produktionsskole. Hvad er det? Der er en kort beskrivelse af Aarhus Produktionsskole. Jeg vil gerne vide, hvor den ligger. Klikker jeg på kortet og rører ud her og ser, at den ligger på Katrinebjerg og kommer ud og kan se her, at den ligger på Katrinebjergvej 113. Det kan også være, i stedet for at vide, hvor den ligger henne, så vil jeg gerne sende en mail til dem, så vælger jeg mail-ikonet, eller jeg vil ringe op, trykker på telefonikonet, eller jeg vil se deres hjemmeside og se, hvad kan de mere selv fortælle, så i stedet for vælger jeg deres hjemmeside. Gå tilbage igen, og tilbage her, og vælger tilbage-knappen, og ryger så ud i formenuen her, på vej til uddannelse, ungdomsuddannelse, arbejde og ungdomsliv. Det kunne også være et menupunkt, se ungdomsliv. Hvad kunne jeg finde her? Der er en kort tekst deroppe, der fortæller, hvad der er i det menupunkt her, og så ligger der en lang række punkter her. Ungdomscentret, cyberhus, fritids- og ungdomsskolen, netstof, misbrugsbehandling osv. Lang række forskellige menupunkter, som igen linker videre til forskellige sider. Så vælger jeg at sige cyberhus. Jeg kan sige, hvad er cyberhus? Ja, her der er en forklaring. Her er der kun telefonikon og webside. Her kan jeg ikke maile, og der er heller ikke nogen placering, fordi det her er et sted, der ligger ude i cyberspace. Det kunne også være, at jeg ville finde noget om uddannelse. Klikker jeg på ungdomsuddannelse, og så får jeg en række menupunkter her, delt op erhvervsuddannelse, gymnasiale uddannelser osv. Det kunne også være, at jeg vil vide noget praktisk omkring det med penge, SU, løn, skat, flyt hjemmefra, hypercard, hvordan får man det, osv. Og den sidste, det kunne være arbejde. Her er en lang række forskellige links, for eksempel fritidsjob. Jeg kunne godt tænke mig at få at vide, hvad for muligheder er der for at få fritidsjob. Og der er så dels nogle konkrete lokale projekter, og dels en beskrivelse af alle de forskellige portaler. De sidste ting, der ligger i appen, de ligger hernede i bunden. Der er en præsentation af vores app her. Der er en video heroppe, der fortæller om, hvordan appen er bygget op. Man kan se, at vi også har en hjemmeside, den der hedder aarhusung.dk. Man kan skrive til os, hvis man siger, jeg har noget, jeg gerne vil have ændret, så er det ris og ros. Skriv din e-mail og kom med et forslag til, hvad du godt kunne tænke dig skulle være anderledes. Og så er der en, vi har kaldt hjælp nu, og som er sådan 5 hurtige links til steder, som vi synes kan være aktuelle lige her nu. Ungdomscentret, Socialvagten, Lægevagten, Skadestuen, Østjyllands Politi. Altså hvis man har brug for noget helt konkret, målrettet hjælp lige her og nu. Det var det hele. God fornøjelse.